Så din flotte væg, Bettina, og du er jo en fotograf, som viser, at du fotograferer mange forskellige ting, men du i virkeligheden har et lille hjerte for hvad skal man sige, skønhedsportrætter og mode og fashion og sådan, hvad skal man sige, den type billeder. Men nu ved jeg jo, at fordi jeg følger dig på Facebook og så videre, at du laver rigtig mange billeder, og også gerne lidt natur og landskab og så videre, og makro og alle de ting, og det vil sige, at du får jo trænet din fotografering og din teknik sådan alle steder i fotografiets grene. Men der, hvor dit hjerte helt sikkert hører til, det er i forhold til at lave beautyportrætter og den slags. Men lad os lige starte med det tekniske, inden vi sådan går i gang med den sådan større filosofisk udredning her. Se, når man kigger på overordnet på billederne, så er de jo alle sammen skarpe, de er veleksponerede, de er rigtig fine, kompositionerne, farverne, alle de her ting fungerer. Og det fortæller mig, det er jo, at i virkeligheden, så har du meget godt styr på din teknik, fotografisk med kameraet og få styr på funktioner og alle de her ting her. Jeg ved godt, det kan drille, der er meget vejen og nogle ting, så det er ikke altid, som det skal være. Men måske er teknikken der i virkeligheden, og det er mere et spørgsmål om lige at trække vejret og sige, hey, fordi når man står i en situation nogle gange, man stresser, så blokerer stressen for, at man rent faktisk godt kan finde ud af det. Så lige trække vejret, og så lige få det til at fungere, og så spiller det. Fordi jeg kan jo tydeligt se her, at rent teknisk, så har du det, der skal til, du kan få det til at fungere. Mange af de her optagelser, dem har jeg jo slet ikke været en del af overhovedet, kan jeg se. Så det er jo ting, du helt selv har fundet ud af, og derfor så har du en rigtig, rigtig fin teknik, fotografisk og kompositorisk, hvis vi kan bevæge os ind i redigeringsafdelingen. Alle billederne er flot redigeret, flotte komposition, farver, kontraster, alt spiller, og det er bare en fornøjelse, en fryd for øje at se. Og ja, det gør mig stolt. Så super flot, og det her det har du lavet over i sådan de kolde toner, og det er så koldt, så jeg kan se, at det er helt bevidst, du har gjort det, at du godt kan lide det udtryk, som ligger i det. Det vil sige, du tillader dig også selv at føle som kunstner, hvad det er, du gerne vil have, og så kan det godt være, at det ikke repræsenterer virkeligheden, fordi så koldt var lyset nok ikke, altså koldt vil man ikke opleve lyset, men du har valgt, at det skulle være sådan, fordi det er dig, der er kunstner, det er dig, der bestemmer, hvad der er rigtigt for dine billeder. Og bevar endelig den tilgang til fotografiet, at det er dig, der er kunstneren, dig, der bestemmer, hvad der er rigtigt og forkert. Og så kan folk sådan set mene, hvad de har lyst til. Hvis du har den ro i dig til at sige, hey, det er mine billeder, jamen så er man langt hen ad vejen, fordi så kan man egentlig slappe tilbage og hvile i sig selv og i de billeder, den kunst, man laver. Og den type fotografi, du brænder for, altså de smukke fotografier af kvinder typisk, det er billeder, som har plads til fortolkning fra fotografens side og lægge det look og udtrykker det, man har lyst til ind i det. Dine styrker er jo helt klart, at du er god til at få folk til at fungere foran kameraet og arbejde med dem og finde gode udtryk, som man også kan se her. Så alt det fungerer. Lyset har du også fået rigtig godt styr på at få til at fungere med flot lys, du har lavet rundt omkring her. Der er ikke noget af det, hvor jeg tænker, det her, der har du lagt lyset lidt nedefra, men det er gjort bevidst, kan jeg se, for at skabe sådan den her lidt mere uhygge i forhold til den her baggrund, så der kommer lidt mere bid i det udtryk, som hun har. Så derfor så fungerer det godt. Normalvis så ved du jo godt, at lys ovenfra, men den her, den kommer nedefra. Og for mig så virker det som om, at det er lavet meget bevidst. Og det er det, jeg kigger efter, det er det, jeg godt kan lide, at når jeg gør det. Så er der det, jeg normalt siger styrker og svagheder. Hvis jeg skal pege på nogle svaghed i en eller anden form her, jeg er måske mere over i, for jeg synes egentlig, at jeg har svært ved at se noget, hvor at det ikke fungerer. Du er jo super god også til makro og det hele her. Så jeg synes egentlig, din hvad skal man sige, tekniske værktøjskasse er ret solid, ser solid ud, og så det handler måske mest om at stole på det, og at du sagtens kan levere, når det skal være, uden problemer. Så have den med dig. Og så synes jeg, at du måske skulle prøve at lave et fotografisk projekt, hvor du laver en eller anden billedserie med nogle af de her smukke kvinder, og
og laver det til en hel serie af et eller andet form for projekt, som måske har en eller anden form for tema, udtryk, et eller andet, kunne være sjovt at se fra din hånd op, eller fra din hånd sidder og inspirerer mig, og måske også mange andre. Så det er det. Så super flot serie, og flotte billeder, og ja, du er bare kommet i mål. Der er ikke så meget pjat med det. Det er super flot arbejde, så stort tillykke med det.